kan du heller ikke finde det, du leder efter, når du er på ferie? Går du også og spilder en masse tid i de forkerte butikker? Nu kan du downloade appen Brandfinder og finde lige præcis det, du leder efter. Med appen Brandfinder bliver dine shoppingture langt nemmere og mere succesfulde end nogensinde. Find dine favoritmærker og køb det, du leder efter. Brandfinder går aldrig mere forgæves.